Der er gået en ny fælden, om man så må sige. Eller måske det er mig, der er gået i fælden, fordi det er en stor opgave, jeg har indladt mig på her. Det er det, ja. Helle, tak fordi du har meldt dig. Du har skrevet en meget, meget lang. Ja. Og fordi du var så lang, så betyder det, at der er en helvedes masse ting galt med dig. Ja. Og det var derfor, jeg tænkte, det skal jeg prøve. Ja. For jeg elsker, når tingene er svære. Ja. Ja. Jeg tror faktisk, det hele begyndte, jeg blev opereret min knæ. Først det ene, så det andet med et par års mellemrum. Og der begyndte jeg at få rigtig ondt i min venstre hæl. Det tog lang tid, for jeg har også nedsunken forfod, at jeg skulle gå på sådan nogle hæle, du ved, på sådan en plateau. Så begyndte jeg faktisk at få sådan nogle ballesmerter i musklerne. Det er års tid siden, tror jeg, der brækkede jeg rundt på min venstre fod. Den, der også var bøvlet med i forvejen. Så den har jeg døjet rigtig meget med. Ja, okay. Ja. Hvor jeg har fået sådan en smæld i landet, hvor jeg kunne mærke, at det her det er galt. Det har jeg haft en 2-3 omgange. Der var jeg så til kiropraktor og fik nogle behandlinger der, og det gik ind i sig selv igen. Okay. Der skulle jeg rejse mig fra min stol på arbejde, men det gjorde virkelig, virkelig ondt. Okay. Og så har jeg været ved kiropraktor 3 gange siden tirsdag sidste uge. Kiropraktor 3 gange på en uge? Ja. Okay. Ja, man ved jo ikke bedre. Lige nu har jeg ondt, og det er ikke sådan, at... Hele orden. Over lænden. Ja. Og jeg prøver at gøre nogle ting med dit knæ. Ja. Ja. Jeg har sådan en idé. Ja. Okay? Ja. Jeg er lidt mærkelig. Jamen, det er okay. Okay. Gør det ondt, det der? Ej, hvor gør det ondt. Lige hold en pause. Pause? Nej, altså bare lige... Du er lige kommet, Søren. Undskyld, frue. Er du så lige rejst op? Hop lige 3 gange. Hvordan har din land det nu? Hans ansigt? Hvorfor griner du? Fordi det er fuldstændig... Nå, men det var hurtigt. Hvor mange minutter har vi to været sammen? 3 minutter. Altså, udover alt det her, så har jeg jo sådan i min skulder her. Jamen, så hjælper du den. Er du klar? Ja. Hvordan gør du ondt i skulderen? Jamen, det er det led her. Tak. Så du kan mærke det nu, når du gør det der? Ja. Godt, tak. Færdig. Nu gør jeg lige noget. Så prøv lige at bevæge skulderen igen, Helle. Hvad siger du det? Ja, det er jo væk. Godt. Det føles... Er det bedre? Ja. Godt. Ja. Godt. Næste problem? Jamen, jeg er jo vild. Jeg kan jo ikke finde... Er det virkelig væk, det her i ryggen? Det er det. Okay. Næste problem. Ja, det er jo så min fod. Ja, så begynder det at gøre virkelig ondt lige pludselig. Sådan både nedenunder og oven på den. Nej, det tror jeg ikke, jeg kan. Hvad så med mine ballemuskler? Ja, hvad har du også kureret dem? Det gør noget, der er træls. Det er mest, når jeg sidder ned eller ligger ned. Ja, vil jeg lige sidde ned? Ja. Vil du ligge ned? Ja, så kommer du aldrig op igen. Du bliver bare liggende sådan der. Ja. Prøv lige noget rigtig sjovt. Så er der lige lidt på numsen. Nå, okay. Ja. Jo, det er også i orden. Tak. Ej, hvor gør det ondt, mand. Undskyld, fru. Øj. Tak. Du har ligget det samme sted. Ja. Jeg har taget lidt på dig. Ja. Føles det anderledes i ballen nu? Ja. Ja, det er det. Jo. Jo, der er ikke andre end mig, der har gjort det ved dig. Nej. Nej. Det er der ikke. Og nu har der været, hvad man siger, tælleren, Torben? 13 minutter. 13 minutter. Vildt. Hvem betaler for din kiropraktor? Min sundhedsforsikring. Ja. Så hvad er din sundhedsforsikring værd? Hvad er det for firma? PFA. PFA. Og grunden til, at jeg er så arrogant ikke at hjælpe dig op, det er fordi, nu bruger du din egen krop til at rejse dig med. Hvordan føltes det? Det var hårdt. Ja. Gjorde det ondt, eller spændte det nogle steder? Nej. Godt. Okay, hvor er det vildt. Det er nemlig vildt. Ja. Det er uhyggeligt, Ja. at jeg ved det. Og de her autoriserede sundhedspersoner, som har studeret i 6-7 år, eller 4,5 år, de ikke ved det. Føles din fod anderledes nu, ja eller nej? Ja, den kom lidt længere ned. Er det rigtigt? Ja. Godt. Det virker sgu det lort, han siger, ham Torsten. Ja. Godt. Værsgo. Tak. Tada! Ja. Godt, søs. Fantastisk. Tak fordi jeg måtte være sammen med dig i dag. Ja, så tak. Var det sjovt? Nej. Jo, det er ret underholdende, men det gør også ondt. Det er jo det ikke er. Ja, men det skal være skidt, for at det bliver godt. Ja. Men nu er det allerede godt. Godt. Ja. Venstre. Okay. Tak. Tak. Kom godt hjem.
Tak for nu. Min fornøjelse. Ja. Hej med dig, gamle søs. Hej så. Er du blevet yngre siden sidst? Ja, Kan tøjet er der? tror jeg. Ja. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Jeg har det rigtig godt. Godt, Hanna. Ja. Hvad med knæet og med foden? Og det var der også bøvl med. Knæene og foden har det fint. Ja. Den største forskel, jeg kan mærke, det er faktisk det, jeg har haft i min... Ja, selvfølgelig min ryg, fordi det var meget intens, da jeg kom. Det er væk. Men det er min baller, som jeg har haft ondt i meget lang tid. Eller sådan ømme muskler. Pænt stykke tid før corona. 3 år næsten. Ja, Kan du ikke det? jo, det er det i hvert fald. Hvor jeg har været ved gigtlæge for at blive udredt, jeg har været på sygehuset for at finde ud af, hvad det var. Fik nogle øvelser med hjem, og de kunne ikke finde en årsag til det. Ja. Det er væk. Det har jeg ikke haft siden. Det vil sige, at jeg sover godt om natten, og jeg sidder ordentligt, når jeg kører bil, og når jeg sidder på en stol og så videre. Ja. Ja. Og mine skuldre, jeg også har døjet med længe, som jeg ikke har... Jeg har ikke gået til behandling for det, fordi det andet har fyldt så meget. Så det har jeg bare tænkt om, det er nok noget, det gik fra at spille håndbold for 1000 år siden. Det er også væk. En lille bitte snært af det, men ingenting i forhold til, hvad det var før. Det roder vi lige op i om et øjeblik. Hvad synes du så om, nu må du undskyld, hvis jeg kommer til at fiske, hvad synes du så om det her med, at det her forløb, du har været igennem i det etablerede, Ja. og så kommer du her hos mig og oplever det, du oplever? Jamen, jeg føler mig jo sådan lidt... jeg har spildt min tid. Både ved at rende til alle de her behandlinger. Nu har jeg en sundhedsforsikring, der betaler, så det har ikke kostet på pengepunkten, sådan direkte i hvert fald. Og det var PFA. PFA? Ja. Okay. Men jeg føler jo, det er vildt at blive henvist gang på gang på gang. Altså jeg ved ikke, hvor mange henvisninger jeg både har fået til kiropraktor og fysioterapeut. Delvis zoneterapeut. Og så kommer jeg herned og får en behandling. Det er vildt. Det er jo ikke fordi, at jeg er en mirakel med, og jeg har lige haft en klient... Jeg vil godt kalde dig mirakel med. Jeg vil gerne. Nå, det er jeg sgu glad for. Så jeg lige gået en klient ud af døren, som havde ondt i knæet. Han mistede sådan balancen i knæet, og jeg kunne ingenting gøre for ham. På papiret lød det nemt, men det var bare svært i virkeligheden. Okay. Så det kører op og ned her i bækken. Ja. Men det er altså, jeg har aldrig set noget, der var så slemt som ham. Nej. Men sådan som dig, og det vi har lavet sammen, det oplever jeg meget tit. Ja, og det tænker jeg også. Altså, jeg vil sige, ondt i ryggen, det er jo nærmest en folkesygdom. Og hvis det du gør, kan... Det er lidt du gør, forstår mig ret. For i bund og grund er det jo ikke raketvidenskab, det er jo ikke sådan noget hokus pokus. Det er jo meget konkret. Jeg er glad for, du siger. Ja. Så vild oplevelse, og både min mand og jeg, vi er helt berørte. Vi kan slet ikke forstå, at det kan lade sig gøre. Ja. Jeg er glad for, du siger. Det er det, jeg lever af. Ja. Jeg lever, som jeg sagde, jeg lever af for, at kun skal komme én gang. Ja. Det er jo... Ja, for jeg havde også en, der sagde at det kostede 1200 kroner. Ej, det var godt nok dyrt, så du skulle kun komme der en gang. Så er det jo ikke dyrt. Altså, nej. Ja. Det er godt. Jamen, det var ikke bare det.